Idiotreglen, at hvis du siger idiot til mig, så kan jeg sige idiot til dig. Hendes reaktion på det... Jeg starter med at svine ham til, og så er det okay. Jeg starter med at svine islam til. Skal vi så? Væk! Kom væk! Kom væk! Kom væk! Kom væk! Kom væk! Kom væk! Så får de alle folk til at være der. Og den holdning er jo fuldstændig uforenelig. Det er ikke på samme måde som os. Men grundlæggende kan man sige, at den tillid, der er mellem mennesker i Danmark, er lidt om.